Jeg hedder Dr. Alcazar, og du ser Kaos TV! Ja, her hos Dr. Alcazar kan de opleve særlige sjældne sensationer. Vi fremviser de særste særheder fra hele den ganske verden, og her i dag fremviser vi intet mindre end en ægte levende krokodil fra det mørkeste Afrika, mine damer og herrer. Den er sejlet til fra det mørkeste Afrika via dampskib, blot for at fornøje dem. Hvis de træder herind, ja, vi skal lige have kameraet med. Det er det uanselige skur, der befinder sig kom. levende krokodil. Der er en ægte levende krokodil herinde. Hvis de stiller dem op ad bagvæggen, ja, er det farligt eller noget? Det er ganske farligt. Det er meget farligt, det er meget farligt. Nu er vi inde i kabinen, Okay, vi er klar. 1, 2, 3. Nej, der skete ikke noget. Er det en krokodil? Det er en krokodil. Nå, det var lidt en fuser, hva'? Som en særlig fremstilling i dag fremviser vi intet mindre end skelettet af en ung dame, mine damer og herrer. De hørte rigtigt, der taler om et skelet af en ung dame, mine damer og herrer. Et skelettet af en ung dame. Hvis de træder ind her, kan de se, det er de gode syn. Så beholder vi vågen i dagen. Skelettet af en ung dame. Vi er klar. 1, 2, 3, Tada! Ej, var det bare nippe, altså. Hostler, mand. Og hvad så? Det var lidt et rip-off. Det er sådan noget gøjlershow, de har herude på den messen her. Det er slet ikke rigtige ting. Kaos TV.